På vores kommende internationale auktion over ældre kunst og antikviteter, der har vi fra en privat dansk samling nogle værker af danske guldalderkunstnere af uhørt høj kvalitet. Og jeg har valgt at sætte fokus på tre værker, der er udført og malet af de to meget kendte guldaldermalere, landskabsmaleren P.C. Skovgaard, og så Johan Thomas Lundbye, der i dag regnes for en af de dygtigste malere fra den her periode. Det første billede, som jeg har valgt at præsentere, det er malet af den danske landskabsmaler P.C. Skovgaard. Og P.C. Skovgaård, han har lavet et parti fra Hallebyå, lige syd for Kalundborg. Og i det her billede er han lige en snært mere koloristisk, end han plejer at være, og har fået ekstra mange detaljer med, men har stadigvæk lavet et hurtigt og virtuos værk, der er meget, meget høj kvalitet. Billedet har vi på auktionen vurderet at kunne indbringe et sted mellem 150.000-200.000 kroner. Det næste maleri, som jeg har valgt at præsentere, det er udført af den danske maler Johan Thomas Lundbye. Han har i 1846 malet et fjordparti fra Kalundborg, og vi er i en periode, hvor han normalt godt kan lave meget nationalromantiske billeder, hvor han overkomponerer og har mange, skal vi sige, ekstra elementer med. Men i det her tilfælde, så har han helt objektivt og nøgternt skildret en almindelig hverdag ved Kalundborg Fjord. Og maleriet er vurderet til at kunne indbringe i stedet mellem 200 og 225.000 danske kroner. Det sidste maleri, som jeg har valgt at præsentere, og som ses bag min højre skulder, det binder ligesom de to foregående sammen. Her er det maleren Johan Thomas Lundbye, der har malet hans allerbedste ven, landskabsmaleren P.C. Skovgaard, i en låg i Vejby, hvor P.C. Skovgaard er opvokset. I 1843 der tilbringer de en sommer sammen i Vejby, en periode, som Lundbye synes er en af de mest pragtfulde og givende i hans liv. Hvis man lægger mærke til tømmeret bindingsværket, så er det faktisk skibstømmer, der er brugt, og Lundbye han morer sig i hans dagbog omkring, at det her tømmer, der har været vidt omkring på verdenshavene, ender sine dage i lågen her i Vejby. Maleriet det er vurderet til at kunne indbringe et sted mellem 100.000 og 150.000 kroner.